Folk er pessimister med hvad der sker. Vi ser ulykker, krige og meget mere. Og ikke at forglemme klimakrisens store sag. Ja, vi fodres med ulykker dag for dag. Folk er også bange for, I ved, for dem der bare kommer og siger, vi skal også være her. Det er jo ikke fordi vi er racister eller sådan noget. Det er bare for skræbt at komme rende på den måde. Men jeg har valgt at være optimist, for hvorfor skal det hele også være så trist? For ser vi samlet på, hvordan det går, går det faktisk fremad for de fleste år for år. Optimisme løser flere ting end et pessimistisk trist og hver sind. Og selvom alt jo ikke kan være fryd og gammen, vil det gå alligevel. Det skal nok gå alt sammen, ja det vil. Jeg ved godt, de kalder mig en jubeloptimist, en halal hippie og naiv globalist. OK, de har da ret, men jeg kan ikke være trist, når det samlet set går fremad siden sidst. En løsning på det triste kunne jo være, at man er lidt mindre på sin skærm og lidt mere med os her. For nærvær med et rigtigt menneske, det er bedre end at spilde tiden på en fjern og elektronisk ven. Men jeg har valgt at være optimist, for hvorfor skal det hele også være så trist? For når vi samlet ser, hvordan det går, går det faktisk fremad for de fleste